Hvorfor er det, du laver samme stund igen, Mads, og bare går i sengen uden at sige godnat? Jeg laver ikke samme stund, hvis du vil sige det seriøst. Klokken er 1:30. Hvad fuck har hun gang i, altså? Jeg skal sove. Skal man skynde sig søve, man? Fuck af. Lige nu, der begynder jeg fucking at tvivle på dig, for du laver det samme nummer, du tror, jeg er til grin. Frederik, jeg er jo syg. Jeg tager det her dybt personligt. Går og snakker stille roligt, så. Ja, men så lad være med at snakke til mig, hvis du skal være sådan der, Mads, for jeg er virkelig sur lige nu. Mads, han skal huske at sige, at han går i seng, og så jeg ikke skal gå og spekulere på, hvor han er henne, om han snakker med nogen, eller om han er sur på mig, fordi han er gået uden at sige noget. Du skælder mig hele tiden ud. Du lyser op på skær og tænder. Så hører jeg bare dødsride ned fra Værte, så jeg sprinter ud og løber ned på Værte. Du skal ikke fucking råbe mig med sammen! Råb om det, hva? Alle folk kan høre dig lige nu. Jeg er fucking ligeglad med, hvem der hører, så ikke kan høre mig. Det er dig, der hisser op over ikke en fucking skyld! Lad være med at snakke til mig. Lad mig snakke til dig, hvad? Tag det roligt. Hvad sker der? Jamen, hvad sker der? Du råber skid af mig, mand. Jeg råber ikke en skid, det er dig, du kommer ikke med sammen og siger, hvorfor lige sidder jeg sover. Fordi I er så fucking parten, mand. Okay, jeg tager Mads med her. Ja, gå. Kom, Mads. Frederik går helt amok, da jeg går i seng uden at sige godnat til hende. Det kan hun slet ikke tage. Så begynder hun bare at råbe og skrige. Det er tredje dag, hun råber af mig om aftenen og siger, at hun ikke stoler på mig. Jeg har kun vist, at hun skal stole på mig. Så i dag, der ser du en helt anden Mads. De er så paranoide over det med Monique. Men lige nu ikke. Jeg stoler ikke på hende der. Og jeg har gjort alt for ham, mand. Jeg har fucking stået og talt pænt og holdt mig i hånden og sådan noget. Jeg pisser om aftenen, mand. Jeg brækker mig over ham. Jeg snup ham. Jeg hader ham. Jeg synes, det er røvirriterende, at Mads og Frederikke, de skal slutte af med at diskutere på den her måde. Der er jo tydeligvis ikke nogen af dem, der tænker sig om. Hold nu kæft, mand. Lav ved med gruppen, de der fucking tosser. Hold kæft.